Og tak for invitationen fra Synoptikfonden. Jeg var med til et årsseminar også for mange, mange år siden, i 2011. Der er sket lidt siden, så jeg er glad for at få lov til at komme og fortælle om primært type 2-diabetes og lidt om diagnostik og hvorfor man får det, og også nye behandlingsformer. Hvordan stiller man diagnosen diabetes? Det er sådan efterhånden blevet ret nemt. Siden 2011 faktisk besluttede man, at nu kunne man stille det på at måle det, man kalder langtidsblodsukkeret eller HbA1c. Hvis den er over 48 millimol per mol, så har man diabetes. Den siger ikke noget om, hvilken type det er. Og så er der nogle forskellige tilstande, hvor man så kan blive nødt til at gå tilbage til nogle af de gamle metoder og måle et tilfældigt glukoseværdi over 11,1, hvis man samtidig har de klassiske symptomer, eller måle faste plasmaglukose over 7,0. Det man kan sige, det er, at den her måde at stille diagnosen på, har I faktisk været med til at gennemføre, eller i hvert fald som fag. Fordi, hvorfor sætter man lige grænsen der? For det første, fordi at man har standardiseret målemetoden af HbA1c. For det andet, fordi det er der begynder at komme en stigning i moderat non-proliferativ diabetisk retinopati. Og det er lavet en undersøgelse på 28.000 personer i 9 forskellige lande. Så det har I som øjenlæger jo faktisk været med til at fastsætte grænsen der. Det er vigtigt at sige, at i de praktiserende læger, der screener man jo nogle gange for at tænke, at det kunne jo godt være, at der var noget diabetes i det her. Hvis den sådan ligger lige og roder omkring 48-49, og man ikke er helt sikker, og der ikke er nogen symptomer, så bør man gentage den her måling for at være helt sikker. Godt. Hvordan finder man så ud af, om det er en type 1 eller en type 2 diabetes? Jamen, der er sådan forskellige karakteristika, man kan gå efter. Man udvikler oftest først type 2 diabetes efter 40-årsalderen. Hvis man er meget overvægtig, så kan man godt udvikle det før. Det ser man meget i USA. Det er meget sjældent, man får den her syreforgiftning eller ketoacidose, som er karakteristisk for type 1 diabetes. Man er typisk i hvert fald en lille smule overvægtig, og nogen har også ret udtalt grad af overvægt. Så er der faktisk i Danmark, har man lige regnet ud, cirka 6,5%, som har type 2 diabetes. Der er ikke autoimmune antistoffer, som angriber de insulinproducerende øceller, så de må ikke være der, hvis man skal have stillet diagnosen af type 2 diabetes. Og så producerer man stadigvæk en vis mængde insulin, og det kan man måle som C-peptid, enten efter en kage, eller man kan også måle det som faste C-peptid. De nuværende guidelines siger, at hvis den er under 200 picomol per liter, så kunne det godt være en type 1 diabetes. Ellers ved type 2 diabetes kan den være alt fra 600 til 3000. Så de producerer faktisk stadigvæk en hel del insulin. De producerer bare ikke nok insulin i forhold til det, som ellers karakteriserer dem. Nu skal vi se, virker den? Den virker. Nemlig nedsat følsomhed for den insulin, de producerer. Det kommer jeg tilbage til. Ved type 2 diabetes er der ligesom ved type 1 diabetes sådan nogle helt klassiske komplikationer. Hjertekarsygdom, perifer karsygdom, nyresygdom, øjensygdom og nervesygdom. Ved type 2 diabetes er der relativt set en højere risiko for hjertekarsygdom, end der er ved type 1 diabetes, og sådan behandlingsmæssigt, så er det også meget den, man prøver at udvikle nyt medicin imod, for at forhindre, at man udvikler hjertekarsygdom. Blodprop i hjertet og blodprop i hjernen. Og det kommer jeg også lidt tilbage til undervejs. Man kan så sige, jamen hvad er det så, der øger risikoen for hjertekarsygdom, specielt hos patienter med type 2 diabetes? Jamen der er nogle sådan klassiske risikofaktorer, som også er dem, vi snakker med patienterne om, når de kommer til kontrollerne. Langt de fleste går ude hos den praktiserende læge i dag. Man kan se her kolesterol, for højt blodtryk, cigaretrygning. Man kunne også godt have tilføjet her
æggehvidestof i urinen, altså albuminuri, og diabetisk øjensygdom som risikofaktorer. Men i den her undersøgelse, der kan man se, jamen for hver yderligere risikofaktor, du har, udover det høje blodsukker, jamen så stiger risikoen for at dø af hjertekarsygdom betydeligt. Så der er ligesom nogle ting, man kan gå efter behandlingsmæssigt, for ligesom at prøve at fjerne så mange af de her risikofaktorer som muligt. Og det er også det, vi gør i praksis. Men selv herhenne, hvor der ikke er nogen af de her risikofaktorer, så er der en klart forhøjet, eller var, for det her det er faktisk et ret gammelt studie, en klart forhøjet risiko for at dø af hjertekarsygdom. Det var dengang, man behandlede type 2 diabetes med diæt og råd om måske at være lidt mere fysisk aktiv, men altså ikke glukosesænkende medicin. Og det kan jo være, at den her øgede risiko, som så er blevet mindre i dag, heldigvis, skyldes forhøjet blodsukker. Det kan også godt være, at det skyldes den her insulinresistens, eller den her øgede insulinproduktion for at kompensere for insulinresistensen. Det kan være alle tre dele. Det ved man ikke med 100% sikkerhed endnu. Ja, her er vi så i dag på verdensplan. Findes der cirka 500 millioner personer med diabetes. Cirka 95% af dem har type 2 diabetes. Med den behandling, vi giver i dag, så er risikoen for at dø af hjertekarsygdom, siger man sådan cirka 2 gange større end i normalbefolkningen, som ikke er screenet for risikofaktorer. Og på samme måde for at dø af hvilken som helst årsag. Og der er et studie lige i Aarhus, der har vist, at patienter med type 2 diabetes i højere grad faktisk dør af cancer, end de har gjort tidligere, fordi man er blevet så god til at behandle alle de andre ting. Ja. Så noget af det, som vi har beskæftiget os med i Odense meget, nemlig insulinresistens. Og knap så meget beta-celledysfunktion, men hvis man sådan skal overordnet sige, jamen, hvad er årsagerne til type 2 diabetes, jamen det er, at du skal have en eller anden grad af nedsat insulinfølsomhed, som vi også kalder insulinresistens, men det er ikke nok. Du skal også have en grad af beta-celledysfunktion, altså manglende evne til at kompensere for den her insulinresistens, før du får type 2 diabetes. Og man mener, at sådan det klassiske forløb hen imod at udvikle type 2 diabetes er, at man kommer fra en prædiabetisk tilstand, hvor man ved en sukkerbelastning kan se noget, der hedder glukoseintolerance. Det kan også bare være fedme, som øger insulinresistensen. Så hvis man tager på i vægt over tid fra, at man er ung til man bliver lidt ældre, jamen så falder insulinfølsomheden. Det kompenserer man så for ved at øge insulinproduktionen, sådan at man stadigvæk kan holde blodsukkeret nogenlunde normalt. Men på et eller andet tidspunkt, så går det galt, fordi man kan ikke længere blive ved med at kompensere nok for den her insulinresistens, og så stiger blodsukkerne, og så på et eller andet tidspunkt, så får man stillet diagnosen type 2 diabetes. Så det er sådan, det man tænker er det mest almindelige forløb. Men de seneste 10 år er man begyndt at kigge på, om man kan inddele patienter med type 2 diabetes i undertyper. Fordi at når man ligesom måler deres insulinfølsomhed og deres beta-cellefunktion, altså evnen til at producere insulin, og man kigger på flere tusind personer, så kan man se, at der er nogen, der har både nedsat insulinfølsomhed og lav beta-cellefunktion. Men så er der faktisk også en gruppe, som har lav beta-cellefunktion, men faktisk normal insulinfølsomhed. Og der er nogen, der kun har lav insulinfølsomhed, men faktisk normal beta-cellefunktion. Relativt normal. Og hvis man så, det her det er så en stor kohorte, vi har af 10.000 patienter med nyopdaget type 2 diabetes. Hvis man så går ind og kigger på over tid, vi har fulgt dem i gennemsnit 8 år,
er der så forskel på, hvem der udvikler hjertekarsygdom i de her 3 grupper? Det vil vi faktisk være inde og kigge på for nylig. Og ja, det ser faktisk ud til, at dem, der har en lav insulinfølsomhed og dermed producerer meget insulin og kan gøre det, de har en højere risiko for at dø af hjertekarsygdom og også for at få hjertesvigt. Så hvis man primært har type 2 diabetes, fordi man har en lav insulinfølsomhed, så har man altså en højere risiko for at få hjertekarsygdom. Så sammen med Jakob, så har vi faktisk også kigget på, jamen, hvordan er det så med diabetisk retinopati i forhold til de her 3 grupper. Og der er det faktisk lige omvendt, at du har en lavere risiko for at have det allerede ved starten, men også for at udvikle det på et senere tidspunkt, eller hvis du havde det i starten, for en forværring. Den risiko er nedsat hos dem, der har en lav insulinfølsomhed, i forhold til dem, der har begge dele. Det her med at have en lav beta-cellefunktion, det betyder faktisk ikke rigtig noget, hvilket sådan set overrasker os lidt, fordi det betyder jo trods alt noget for blodsukkerværdierne. Så den undergruppe, der har lav insulinfølsomhed, de har en højere risiko for hjertekarsygdom, men en lavere risiko for mikrovaskulær sygdom, i hvert fald diabetisk retinopati. Og det synes vi jo er meget spændende, men som Tog også var inde på, hvad er hønen og æggen i det her? Det kan vi jo ikke sige noget om med de her data her. Så det må vi kigge videre på andre måder. Så i forhold til at komme lidt nærmere ind på, jamen, hvad kunne være årsagen til, at man udvikler type 2 diabetes? Er det noget genetisk og noget, vi ikke kan gøre noget ved? Eller er det miljøfaktorer, altså at vi spiser og drikker for meget? Det kan selvfølgelig, og sådan er det nok for det meste, en kombination af begge dele. Men man har i hvert fald i kæmpe store studier, op til de seneste indgår der måske 100.000 personer i et enkelt studie, som man så har lavet genotypering på. Man har undersøgt de her 600.000 genvarianter i hver person, og så har man kigget på, hvad for nogle genvarianter er associeret, som Tog også snakker om, associeret med type 2 diabetes eller type 2 diabetes relateret træk. Og der har man i dag fundet mere end 600 genvarianter, som hver for sig forklarer en meget lille del af risikoen for at udvikle type 2 diabetes. Fra tvillingestudier ved man, at det nok er et eller andet sted mellem 40 og 70%, som er arvelighed i forhold til type 2 diabetes. Og hvis du så putter nogle miljøfaktorer ovenpå, så har du nok en højere risiko. Men de her genetiske undersøgelser har ikke hjulpet os ret meget i forhold til diagnostik og behandling, men er der ellers meget interessante til at prøve at forstå nogle mekanismer. Ja, så ja, der er en genetisk disposition, men der er noget familiær ophobning ud over det, man kan forklare med de undersøgelser, man har indtil i dag. Og så er der den her særlige ting med lav fødselsvægt. Dem, der har en lav fødselsvægt, har en højere risiko for at udvikle metaboliske sygdomme, herunder også type 2 diabetes. Og så kommer så den her store faktor her, som vi nogle gange kalder for vestlig levestil, nedsat fysisk aktivitet, øget indtag af kalorier over tid. Og med tiden så kan der også komme nogle prædiabetiske tilstande, som også ligesom øger risikoen for at få type 2 diabetes senere i livet. Diabetes i forbindelse med graviditeten er jo sådan en ting, at så ved man, så er der faktisk en 6-10 gange øget risiko, og de får det tidligere end andre. Kvinder med polycystisk ovariesyndrom er meget insulinresistente og har også en højere risiko, men også bare folk med for højt blodtryk, for højt kolesterol eller en hurtig vægtøgning i en relativt ung alder eller eksisterende hjertekarsygdom, jamen det bidrager alt sammen til en øget risiko for type 2 diabetes senere i livet. Og det vil sige, de her tilstande kan man jo faktisk så prøve at gøre noget ved for at forhindre, at man når hele vejen herhen til type 2 diabetes. Men især overvægt og især
svær overvægt er den største risikofaktor for at udvikle type 2 diabetes. Især når man kommer herhen omkring de plus 35 i BMI, jamen så er den relative risiko over 40 gange så stor, som hvis du havde et BMI på omkring 25. Så det er noget, man har meget fokus på, og det er også noget, man kan læse om i pressen, at der er meget fokus på. Spørgsmålet er, om man skal gå længere ned end de 35 og behandle. Det kan man gøre, hvis der er nogle risikofaktorer, og prøve at ligesom komme af med det, som den her svære overvægt medfører. Og det, som jo mere du vejer, jo højere BMI du har, jo mere falder insulinfølsomheden. Så det ser ud til at være en af de store forklaringer på, at den her sammenhæng, der er mellem fedme og øget risiko for type 2 diabetes. Man har også de sidste 10 år kigget på, jamen, hvor starter det henne, det her, når man bliver overvægtig. Og der har man fundet ud af, at hvis du simpelthen spiser så meget, så du overskrider din egen kapacitet for at lære fedt i fedtvævet, så begynder der at ske ulykker i fedtvævet. Det kan man kalde fedtvævsdysfunktion. Fedtcellerne bliver stresset, nogle af dem dør. Der kommer de her makrofager ind i fedtvævet, og fedtvævet begynder at producere nogle nogle cytokiner, som hvis de kommer ud i cirkulationen, så giver de en øget risiko for hjertekarsygdom og en øget risiko for insulinresistens, især i skeletmuskulaturen og i leveren. Samtidig med det, fordi du ikke kan holde fedtet inde i fedtcellerne, så kommer der det, man kalder lipotoksicitet, og det er, at fedtet så vil forsøge at lære sig andre steder, når det nu ikke der ikke er plads til mere, eller fedtet er så dysfunktionelt, at det ikke kan have mere. Og så begynder der at blive lagret fedt i skeletmuskulaturen, og især i leveren. I har sikkert alle sammen hørt om fedtlever. Og der taler man jo så om den non-alkoholiske fedtlever, som kan udvikle sig til fedtleverbetændelse og i værste fald cancer. Men der ophobes også fedt i bugspytkirtlen, som jo er der, hvor insulin produceres. Det ser også ud til at være en medvirkende årsag til den her beta-celledysfunktion, at man ikke længere kan korrigere for insulinresistensen. Og så påvirker det også forkalkning i karrene og er dermed også en risikofaktor for hjertekarsygdom. Så det er sådan en hypotese, som man kigger meget på og forsøger at se, om man kan udvikle nogle nye medicamenter, som kan gå ind og targetere nogle af de her processer. Det er ikke lykkes endnu, men det kan være, at det kommer. Godt. En måde at vise på, at det her med fedme giver type 2 diabetes, det er jo så, at hvis man fjerner fedmen, så får man så normalt blodsukker. Og her har jeg så taget et eksempel med. Man kan jo blive fedmeopereret, og der ser vi, at 60-70% af patienterne kommer af med deres type 2 diabetes efter fedmeoperationen. Og det er varigt til forskel fra, hvis man har gået på nogle kurer, så af en eller anden grund, så begynder man ikke at spise mere igen. Det gør man, hvis man stopper en kur, så er man mega sulten, og ens stofskifte skriger efter kalorier. Men det gør man ikke her. Og det nedsætter risikoen for mikrovaskulær sygdom, inklusiv diabetisk retinopati, og i mindre grad i det her studie for makrovaskulær sygdom, altså hjertekarsygdom. Der er lidt større svenske studier, som også har vist en effekt på hjertekarsygdom og død efter et større vægttab på grund af fedmeoperation. Nu tester man så alt det her nye medicin af. I har sikkert hørt om Wegovy, at man kan opnå et stort vægttab, og så kan man måske opnå et næsten lige så stort vægttab som med fedmeoperation, og de samme positive effekter på komplikationer. Det må tiden vise. Der er kæmpe store studier på vej fra flere forskellige firmaer omkring det emne.
Godt, jeg tror, jeg springer den her over. Så vil jeg gå til behandling af type 2 diabetes, og der er det sådan, at Dansk Endokrinologisk Selskab og Dansk Selskab for Almen Medicin, de laver med jævne mellemrum nye guidelines for behandling af type 2 diabetes. Og den seneste er fra 2022, og der kan man sige sådan helt overordnet set, så er livsstilsintervention en vigtig basisbehandling, og det er uanset hvad man ellers får af farmakologisk behandling. Og derudover, jamen, så skal man sænke blodsukkeret med glukosesænkende præparater, som vi var inde på med de her risikofaktorer, sænke blodtrykket, sænke kolesteroltallet, og i nogle tilfælde også give antitombolisk behandling. Her vil jeg primært fokusere på den glukosesænkende behandling, fordi det er her, at der er kommet noget nyt. Og man kan sige, er der noget bevis for, at livsstilsintervention i form af nedsat kalorieindtagelse og øget fysisk aktivitet hjælper? Ja. Et kæmpe stort studie på 5.000 patienter over 10 år viser, at det har en varig effekt på langtidsblodsukkeret, en varig effekt på vægten, men desværre ikke nogen effekt på hjertekarsygdom eller død. Og det var jo enormt skuffende. Man var nødt til at stoppe studiet 3 år før tid, fordi man kunne regne ud, at der ville ikke komme nogen effekt efter yderligere 3 år. En del af forklaringen var, at dem, der var i kontrolgruppen, faktisk oftere fik statinbehandling, altså lipidsænkende behandling, oftere fik blodtryksbehandling, og oftere også fik nogle af de glukosesænkende præparater. Så det modvirkede ligesom lidt af effekten. Derudover, så en del af interventionen var, at de skulle motionere 175 minutter hver uge, og det gik også sådan nogenlunde fint efter det første år, men allerede efter det 4. år, så var det kraftigt reduceret. Så på en eller anden måde, så skal man finde ud af en eller anden måde at fastholde dem i den fysiske aktivitet, fordi der er andre epidemiologiske studier, der viser, at det har en effekt på hjertekarsygdom. Godt. I 1998, der kom det helt kæmpestore epokegørende studie inden for type 2 diabetes, hvor man sammenlignede glukosesænkende behandling med et af de gamle præparater, sulfonylurinstof, eller insulin med den klassiske behandling, diæt alene. Og når man ligesom brugte noget, man kunne sænke glukoseværdierne med, cirka 10 millimol per mol i gennemsnit i interventionsgruppen, jamen så havde det en positiv effekt på alle de mikrovaskulære sygdomme, det vil sige nyresygdom og øjensygdom. Der var ikke en signifikant effekt på daværende tidspunkt på hjertekarsygdom, men det var dog ret tæt på. Så var der også en lille subgruppe, hvor man gav metformin til overvægtige patienter med type 2 diabetes, et relativt lille studie, og der var der effekt både på mikrovaskulær sygdom og hjertekarsygdom. Og det her studie er faktisk hovedårsagen til, at metformin siden da har været førstevalgsbehandling i behandling af type 2 diabetes. Og den effekt, man så, den var uafhængig af, hvor meget man reducerede langtidsblodsukkeret. Så af en eller anden grund, så har metformin en beskyttende virkning, uden nødvendigvis at sænke blodsukkeret særlig meget. Så er der lavet en hel del studier siden, store studier, som, hvis man skal sige det kort, alle sammen har vist, at der er en reduktion i mikrovaskulær sygdom, altså nyre- og nerve- og øjensygdom, men ikke nogen signifikant effekt på hjertekarsygdom eller død, i hvert fald ikke i studieperioden, hvilket jo var skuffende. Hvis man så lagde alle studier sammen, og eventuelt også nogle andre studier, jamen så er der nogle metaanalyser, som har vist en cirka 15% reduktion i myokardieinfarkt, men ikke nogen effekt på død sammenlagt i de her studier. Så relativt lille effekt. Så kan I se de her lyseblå firkanter her. Og det er fordi, at i nogle af studierne har man så faktisk
efter at studiet stoppede, så har man faktisk undersøgt dem 10 år efter. Og der kan man se, at så opstår der lige pludselig i det her UKPDS-studie signifikante effekter på myokardinfarkt og på død af alle årsager. På trods af, at i opfølgningsperioden, der er HbA1c ens i grupperne. Og det har man så kaldt på engelsk legacy effect, at hvis man behandler mere intensivt i starten og sørger for at prøve at holde blodsukkeret ned, jamen så får du faktisk en gevinst af det bagefter, selvom du måske har knap så meget fokus på det. Så er det selvfølgelig også sket der over tid, at der er kommet nye præparater, som så gør, at begge grupper har samme gode kontrol. Men der er altså en eller anden positiv eftervirkning af at have behandlet mere intensivt i starten. Og det er der også andre studier, der har vist. Så langt, så godt. Så i 2007, så kom der lige pludselig et ramaskrig om nogle stoffer, som man egentlig havde brugt i nogle år, i hvert fald i USA. Glitazonerne kalder vi den. Her er det så rosiglitazon. Der blev der lavet en metaanalyse, og lige pludselig så kunne man vise, at selvom man egentlig reducerede langtidsblodsukkeret med den her medicin, så var der en øget risiko for at dø af hjertekarsygdom. Og det medførte så, at Lægemiddelstyrelsen i USA, som også hedder FDA, at de sagde, at hvis der skal nye diabetespræparater på markedet, så skal der laves metaanalyser, altså deres firmaer skal konstruere deres studier, sådan at de laver flere studier, og når de så laver en metaanalyse på de studier, så vil man have, at det skal være hjertekarmæssigt sikkert, og det har man så gjort ved at forlange, at den øvre grænse her ikke må være højere end 1,3. Så det har ligesom siden da været udgangspunktet for de studier, hvor man har forsøgt at introducere ny medicin i behandlingen. Og dem jeg vil snakke om hurtigt her, det er DPP4-hæmmer, GLP-1-receptoranaloger, dem som I dag kender som Ozempic. Tidligere har vi brugt Victoza i Danmark, SGLT2-hæmmer, og det man kan sige, det er, at GLP-1-analoger og DPP4-hæmmer virker ved at øge det her inkretinhormon, som kommer fra tarmen normalt. DPP4-hæmmerne virker ved at hæmme nedbrydningen af det, der kommer fra ens egen tarm, mens GLP-1-analogerne er noget, man får udefra. DPP4-hæmmerne øger ikke GLP-1 ret meget, men det øger det nok til at sænke glukoseværdierne ved at øge den måltidsrelaterede insulinsekretion. Og fordi det kun er måltidsrelateret, så er der ikke nogen risiko for lavt blodsukker. Og samtidig så sænker den glukagonsekretionen, som normalt er forhøjet ved type 2 diabetes, og det bidrager til at sænke glukoseværdierne. Men når du så giver det som injektion, så opnår du ud over at sænke blodsukkerne også en forsinket tømning af mavesækken, som så giver nok sådan en mæthedsfornemmelse. Det virker op i hjernen ved at nedsætte appetitten, og på sigt så taber du dig i vægt, afhængig af hvilken type det er, og hvor meget du giver. Hvis du så får for meget i forhold til det, du burde have, jamen så kommer alle de her symptomer fra mave-tarmkanalen med diarré og kvalme og opkast, og 15-30% med ophør med behandlingen på grund af bivirkninger. Medmindre man kan reducere dosis og stadigvæk holde sukkerkontrollen på et pænt niveau. Godt. Nu kommer vi så til de her cardiac safety-studier. DPP4-hæmmer sænker blodsukkeret fint, og derfor har det også en virkning på mikrovaskulær sygdom. Men det har ikke ud over det en virkning på hjertekarsygdom. Men det er sikkert i forhold til hjertekarsygdom. Så det er noget, man kan bruge, og med tiden er patentet løbet af nogle af de her præparater, så de er heller ikke så dyre længere, som de har været. Og derfor bruger man det stadigvæk ude hos de praktiserende læger, og vi bliver tvunget til nu her i november måned at måske prøve det af på nogle af dem, der ellers har fået GLP-1-analoger lidt for tidligt. Men de er hjertekarmæssigt sikre. Så kommer vi til et eksempel på sådan en
GLP-1-receptoranalog, semaglutid, også kendt som Ozempic. Det i et af de her store studier vist, at udover at det sænker blodsukkerne, så har det også en ret udtalt effekt på en kombineret endepunkt med hjertekarsygdom og død, og specifikt for ikke-fatal myokardieinfarkt og død af hjertekarsygdom var der ikke nogen effekt. Men gode effekter på en del hjertekarsygdom og det her kombinerede endepunkt. Og jo også derfor hjertemæssigt sikker, kan man sige. Samtidig i en anden opfølgning på samme studie kunne man se, at semaglutid også reducerer forekomsten af kronisk nyresygdom. Dog, og det er faktisk det eneste studie med GLP-1-receptoranaloger, var der en øget forekomst af retinopati-komplikationer på 76%, som man så har undret sig over. Om man har i nogle efterfølgende studier forklaret det ved, at det muligvis skyldes et hurtigt fald i langtidsblodsukkeret. Jeg synes ikke, at det er overbevisende. Så jeg tror, vi er blevet enige med Jacob om, at det er noget, vi går ind og kigger på. Kan det nu også passe? Fordi nu er der efterhånden en del, der er blevet behandlet med Ozempic i Danmark, og vi kan få adgang til alle data. Så lad os kigge på det og se, om det er rigtigt. Og så blev nejren jo nævnt før. Den her non-arterisk anteriskamisk opticus neuropati. Der var et studie her i foråret, der viste, at hos patienter henvist til neurooftalmologer, der var der faktisk en 4-5 gange øget risiko for at få den her komplikation, som jo ellers ikke er noget, man forbinder med diabetes. Det kigger vi også på, og er på vej med nogle nye data. Mere vil jeg ikke sige i den her omgang. Jeg ved ikke, om Jacob kom ind på det, men det må I vente og se. Men vi skal være sikre på, at det vi finder er rigtigt. Så er der SGLT2-hæmmerne. De sænker blodsukkeret og langtidsblodsukker uafhængig af insulin. Og fordi at det foregår ved, at man ikke længere tilbage resorberer glukose fra nyrerne, fordi det virker ved at nedsætte tærsklen for det, jamen så kommer der en øget udskillelse af sukker i urinen og dermed kalorier. Så udover at sænke blodsukkerværdierne, så kommer der også en lille reduktion i vægten, ikke så stor som ved GLP-1-analogerne, og det sænker også samtidig blodtrykket. Et epokegørende studie publiceret i 2015 viste, at det ikke bare var hjertekarmæssigt sikker, men det nedsatte også risikoen for især hospitalisering for hjertesvigt og viste en klar forbedring eller mindre risiko for at udvikle hjertekarsygdom. Der var også en reduktion i et efterfølgende studie i udviklingen af kronisk nyresygdom, mens at der med det her præparat ikke var nogen forskel i risikoen for at udvikle diabetisk retinopati eller komplikationer heraf. Og det er så mit sidste slide, og jeg har sikkert også brugt al min tid. Det har så betydet, at den nuværende guideline er gået fra, at man anbefaler altid livsstilsintervention med Metformin, og så derefter et andet præparat, til at man hos patienter med kendt nyresygdom, kendt hjertesvigt eller kendt hjertekarsygdom, starter man op med både en SGLT2-hæmmer i første omgang, og Metformin og livsstilsændringer. Hvis man ikke kan tåle SGLT2-hæmmerne ved nyresygdom eller hjertekarsygdom, så kan man også prøve GLP-1-analogerne af. Hvis man har høj risiko for hjertekarsygdom, så skal man også ret hurtigt efter Metformin vælge SGLT2-hæmmer eller GLP-1-analog frem for andre typer af blodstærksænkende præparater. Mens at hvis man bliver ved med ikke at have nogen risikofaktor for hjertekarsygdom og heller ikke har kendt nyresygdom, så kan man stadig vælge imellem de her 5 andre typer af glukosesænkende præparater.
Så det er der, vi er i dag. Godt. Vi er klar til spørgsmål. Tak for et rigtig fint foredrag. Vi har lige plads til 1 eller 2 hurtige spørgsmål. Det er jo lidt trist, at den der livsstilsændring ikke medfører... Der skal laves et bedre studie. Okay. Ændre på hjertekarsygdom. Nu havde vi lige regnet med, at så kunne vi lige tage 10 kilo et eller andet, og så skete der ikke noget med hjertet i hvert fald. Er der et spørgsmål? Alt er krystalklart. Tak for et rigtig godt foredrag. Har man nogle teorier om, hvorfor intensiv glukosesænkning har en større effekt på de mikrovaskulære end de makrovaskulære komplikationer? Nej, egentlig ikke. Altså, andet end at man ser det også ved type 1-diabetes, at glukosesænkning virker bedre på mikrovaskulære, eller hurtigere måske, altså, kan man sige. Altså, hvor man ligesom her også ser den her legacy-effekt på hjertekarsygdom, at det kommer ligesom senere. Der er det gamle DCCT-studie fra 93, hvor der også er lavet opfølgning på. Der så man også kun en effekt på mikrovaskulær sygdom til at starte med, men når man så fulgte dem op igen, så var der faktisk også en signifikant effekt på makrovaskulær sygdom. Så det kan være, det er sådan det tidsmæssige i det.